Vil du have et barn med mig? Eller med mig? Du kan også få et barn med mig. Eller du kan få et med mig. Du kan da også godt få et med mig. En dag ikke du kan også få et barn med mig. Arbejde i en forretning, i et firma for deres forældre. Eller for at... Del et planfaderskab med en, du kender. Og del glæden ved at hjælpe et fattigt barn. Hvis I to, koster det jer hver 2,5 om dagen. Start i dag på planfader.dk.